Allerførst tak til Dennis for en fantastisk tale. Det der med uddannelse uden dannelse, det er ud. Den vil jeg bruge igen og igen over for politikerne, og så skal jeg nok huske at sige copyright Dennis Simonsen. Som omtalt, så har vi ikke nogen festtaler den her gang, så vi går hastigt videre til nogle andre hovedpersoner i dagens arrangement, nemlig tre personer, som det sidste halvår har erhvervet doktorgraden ved fakultetet. Der er rigtig, rigtig meget fokus på i Danmark i dag på PhD-uddannelsen. Uddanner vi for mange? Er kvaliteten af PhD-uddannelsen god nok? Tager man bare en PhD for at bruge den som et karrieretrin ind i klinikken? Og kan man egentlig bruge en PhD ind i sit arbejde som læge? Det mener vi faktisk her på stedet, at PhD'en er rigtig, rigtig god, og det er noget, der er rigtig, rigtig godt. Men vi skal selvfølgelig sørge for, at PhD'erne har den høje kvalitet, de har indtil nu og fremadrettet, så de kan bruges både, når man skal, som jeg sagde tidligere, ind i sundhedssektoren, ind på universiteterne eller ind i industrien. Men når de her rosenord, de så har sagt omkring en PhD, så er jeg nødt til at sige, at PhD'en det er svendestykket. Men det, de her doktorer har gjort, det er det rettelige mesterstykke. Så husk det, PhD'en det er svendestykket, og doktorgraden det er mesterstykket. Jeg siger ikke dermed, at I alle sammen skal blive doktorer, men det er en særlig indsats, når man erhverver sig en doktorgrad. Vores doktorer de modtager i dag det officielle bevis på fuldførelse af det, vi kalder en stor opgave, stor videnskabelig gennemarbejdet opgave, som man overvejende selv har stået for. Og for fakultetet og universitetet skal lyde hjerteligt tillykke med doktorgraden. Vi har tre doktorer den her gang, og jeg vil lige nævne deres navne og titlen på deres afhandlinger. I hele vejen med at tænke på, for et par gange siden, der var Peter Qvortrup Geisling her og var festtaler. Og han sagde, som lærer, der skal man tale dansk, og man skal bruge mundrette vendinger osv. Vores doktorgrader, sådan skal det heller ikke være, de er ikke særlig mundrette. De er meget nørdede, kan man sige, men sådan tror jeg, det skal være. Sune, der sidder hernede, han har en disputats, der hedder Diffusion, Magnetic Resonance Imaging of Brain Tissue Microstructure. Og hvis jeg må prøve at oversætte det godt dansk, så er noget med at bruge en avanceret billeddiagnostisk teknik til at se på små ændringer i hjernen. Hvad siger du til det? Godt, fint. Jeg fik et tital på den. Henrik Jessen sidder hernede også. Han har så en disputats, der bærer titlen Surgical Treatment of Functional Ischemic Mitral Regurgitation, det kan jeg næsten ikke sige, men på godt dansk drejer det sig om, hvordan man kirurgisk kan afhjælpe nogle hjerteklapper, der er utætte. Hvad siger du til den version? Den er også godkendt. Fint. Så Christian Hundahl, der svært kunne være i dag, han er også blevet doktor med en titel, der hedder Neuroglobin and Cytoglobin Expression in the Central Nervous System. Det er nogle små peptider og proteiner, han ser på, som forklarer, så kan forklare hjernesygdomme. De her tre nye doktorer skal lyde et stort, stort tak til. I har lavet det kæmpe store arbejde og dermed sat Aarhus Universitet på verdenskortet med excellent forskning. Og jeg vil nu gå ned og overrække doktorbrevene til de to doktorer, der kan være her. Og mens jeg gør det, så klapper I som bare pokker. Skal vi ikke se det?